Satnam og hjertelig velkommen til den her introduktion til Kundalini Yoga. Start med at sætte dig godt til rette. Det kan være i en skrædderstilling med benene op under dig eller med benene strakt frem foran dig. Det kan være i sofaen, på en stol. Hvad end der gør, at du kan sidde behageligt lige nu. Og når du har gjort det, så ret ryggen godt op. Rul skuldrene tilbage. Løft hjertet let og træk hagen ind, så hovedet er over hjertet, og hjertet er over bækkenet. Luk øjnene og vend dit fokuspunkt til punktet, der er imellem øjenbrynene, så du aktivt med de lukkede øjne kigger op i det tredje øje. Find ind til de dybe, rolige, fyldestgørende indåndinger og de dybe, rolige og komplette udåndinger. Gnid hænderne foran hjertet. Mærk varmen og energien, du skaber. Mærk balanceringen af de to hjernehalvdele. Balanceringen af hele dig. Pres håndfladerne mod hinanden med et let tryk, og pres tommelfingrene ind mod brystbenet. Og have ligesom fornemmelsen af, at du løfter brystet op i tommelfingrene, så du sidder høj og rank. Og gør klar til, at vi sammen om lidt tuner ind med mantraet ONG Namo Gurudev Namo. Tag først en dyb indånding. Og en komplet udånding. Og en indånding for at tune ind. Tag en dyb indånding. Hold vejret, aktiver rodlåsen ved at klemme om det nederste af rygsøjlen, baller og bækkenbund, sug navlen ind og op. Hold vejret, løft energien nede fra bunden af rygsøjlen op til toppen af hovedet, send den ud igennem det tredje øje. Udånd. Slap af. Hvil hænderne på hver sit knæ. Og blink lige så stille, øjnene åbne. Godt. Lad os starte her. Hvorfor overhovedet tune ind? Det gør vi først og fremmest for at sikre, at vi dyrker yogaen fra det rette sted. Hvis vi har haft en stresset dag, har siddet i kø på vej hjem fra motorvejen, lander på yogamotten og begynder at praktisere, så praktiserer vi ikke yogaen fra det rette sted, fra det her nulstilling. Så ved at tune ind med mantraet Om Namo Gurudev Namo, fjerner du al støj, der ellers måtte være på linjen, taster koden, der kalder på din essens, det inderste, din kerne i dig, og sikrer, at du praktiserer herfra. Samtidig så ærer du den gyldne kæde af mestre, alle de yogier, der har praktiseret den her teknologi før os. Ærer du ved mantraet Om Namo Gurudev Namo. Mantraet betyder, jeg bøjer mig for min indre visdom,
Jeg beder om at gå fra mørke til lys. Så et meget, meget smukt mantra til at starte en meget, meget smuk praksis. Et andet mantra, vi bruger rigtig meget i Kundalini Yoga, er Sat Nam. Sat betyder sandhed, og Nam betyder identitet. Så ved at sige Sat Nam, siger du min sandhed, min sande essens. Det er et mantra, som vi forsøger at integrere igennem hele vores praksis, men også uden for yogamåtten, sådan så at vi med hver indånding mentalt chanter Sat, og med hver udånding mentalt chanter Nam. Så indånding Sat og udånding Nam. For med hver Sat Nam bringer du dig tættere på din essens. Kan du stå stærkt i dig selv, uanset hvilken situation du er i. Så tag det med dig herfra og forsøg at minde dig selv om med hver indånding at chante Sat, og med hver udånding at chante Nam. Når vi chanter til sidst i vores praksis, chanter vi altid Sat Nam, og det gør vi for ligesom at forsegle vores praksis i vores aura, for at slutte af med at konstatere, at vi er vores rene essens. En anden ting, vi bruger rigtig meget i Kundalini Yoga, er Dristi. Dristi er forskellige øjenfokus, så allerede da vi tunede ind, havde vi fokus i det tredje øje. Og som udgangspunkt, hvis ikke du får andet at vide, så er øjnene lukkede, og du fokuserer i det tredje øje. De andre dristi, som vi har i Kundalini Yoga, er for eksempel oppe på toppen af hovedet. Det kan også være på næsetippen, på hagen, eller måske endda helt nede omkring navlen. Men med mindre at du får andet at vide, så er øjnene lukkede. Du fokuserer i det tredje øje, og mentalt vibrerer Sat med hver indånding, og Nam med hver udånding. Vi bruger også rigtig meget vores kropslåse, så rodlåsen, Mula Bandha, brugte vi, da vi var færdige med at tune ind. Og det er ligesom baller og bækkenbund, navlen ind og op, så hele den sådan nederste del af rygsøjlen bliver aktiveret. En anden kropslås, vi har, det er Uddiyana Bandha, vores mavelås, vores diafragmalås. Den bruger vi oftest, når vi har udåndet, og vi skal holde vejret, så kan vi ligesom også tage diafragma sådan ind og op. Den er ikke så brugt i Kundalini Yoga, som Mula Bandha, altså rodlåsen, er. Den sidste lås, vi har, det er Jalandhar Bandha, vores nakkelås. Den tager vi ved at tage hagen ind mod, så vi kører rygsøjlen i linje, og trækker hagen lidt ned, så vi ligesom har den her lange, lige rygsøjle. Jalandhar Bandha hedder den, nakkelåsen. Og når vi har aktiveret alle tre låse, så er det Mahabandha. I Kundalini Yoga, der bruger vi det sprog, der hedder Gurumukhi. Og Gurumukhi betyder fra guruens mund. Det er en gren af sanskrit. Det er ikke helt det samme, men Gurumukhi er en gren af sanskrit. Så der vil være nogle ord, som er de samme, men Gurumukhi er en gren for sig selv. Og de fleste mantraer, vi bruger i Kundalini Yoga, er Gurumukhi. Med Gurumukhi, der rammer man nogle forskellige punkter oppe i ganen. Og jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men dansk er sådan et ret fladt sprog, hvor tungen ikke sådan er op og presse forskellige steder i ganen. Hvis den endelig rammer noget, så er det sådan det her stykke, der er lige for eller lige bag ved tænderne. Men med Gurumukhi vil du opleve, at der er flere forskellige punkter, som tungen rammer op i ganen, som stimulerer din gane, dine kirtler i hjernen, og som åbner nogle nye mønstre. Og generelt ved Kundalini Yoga vil du opleve, at vi sidder med hænderne i mærkelige stillinger og skal holde dem i lang tid. Og det
vigtigste er, at du bliver ved med at holde dit fokus. Altså fokusere det tredje øje, hvis det er det, der er meningen. Mentalt vibrerer sat med hver indånding, nam med hver udånding. Så dit fokus, mantraet, vejrtrækning og øjenfokus er vigtigere end selve stillingen. Så hvis du på et tidspunkt føler, at du ikke længere kan holde stillingen, så tag lige en dyb indånding, se om du kan bryde igennem den udfordring, den mentale udfordring, du står overfor. Hvis du ikke kan det, så tag armene ned, eller benene ned, eller hvad end det måtte være. Tag dem ned, lige tag en lille pause. Men mentalt bliv ved med at visualisere, at du holder stillingen for dig. Og når du så er klar igen, så finder du tilbage til stillingen. Så dit fokus, indånd sat, udånd nam, vejrtrækningen, øjenfokuset er det vigtigste, og derefter kommer stillingen. Jeg glæder mig til at tage dig på eventyr i det her magiske univers, og jeg glæder mig til, at vi ses lige om lidt til den første session, vi har sammen. Lad os forsegle den her lille energiske overførsel af den her forklaring af, hvad vi bruger Kundalini Yoga til med at chante Sat Nam. Så gnid hænderne foran hjertet. Luk øjnene, fokuser det tredje øje, pres hænderne mod hinanden, tommelfingrene ind mod brystbenet. Løft hjertet op i hænderne. Tag en dyb indånding. Og en komplet udånding. Og gør klar til at chante Sat, et langt Sat og et kort Nam. Indånd for at tune ud. Sat Nam. Buk for dig selv og tak dig selv. Sat Nam.